Ingen pusser mig i næsen. Hej, B-lock. Jeg har ondt i hovedet. Jeg er ked af, at V-loggen altid skal være her i det blå rum, som jo er Drastrup Office. Jeg skal nok til at have ryddet op, så der kan komme nogle flere vinkler på det, så at de kan se lidt mere af, hvad det er, jeg egentlig har her. Måske skulle jeg peppe lidt op. Måske skulle jeg gøre V-loggen meget mere spændende ved at bringe billeder af en hest. Eller en kanin. Eller en farlig tiger. Bah! Jeg ved det ikke. Men også så skulle jeg måske bare slappe lidt af, fordi det kan mig faktisk lidt hovedpine, det der. Det blev vildt i år. Jeg blev fuld. Og jeg har bare brugt dagen på at stene. Fuldstændig. Og så har jeg brugt dagen på at høre god musik. Og det er på YouTube igen. Og jeg vil gerne lave reklame for hende. En gang til. Det er hende, der er Stella Pien, som har lavet en YouTube-profil, og den skal du gå ind og se. Hun har lige lagt en ny video op. Den er godt nok fucket lidt op, jeg ved ikke lige, hvad der er sket, men lyden er der stadigvæk. KIR, altså KIR 08-02-86, linket ligger også hernede. Og så tror jeg også, at vi laver i dag, at du kan trykke der for at se hendes video. Så gå lige ind og tjek hende ud. Hun er super, super dygtig og rigtig, rigtig hyggelig. Jeg håber, at der er mange, der går ind og ser det, og så håber jeg, at hun får taget sig sammen og får lavet en masse covernumre. Jeg synes i hvert fald bare, at du skal gå ind og tjekke hende ud, lige efter du har set min vlog. Men Kamel! Så forresten, hvis du er en af dem, der kan lide at bruge podcasts, så gå lige ind på dr.dk/podcast, og så hen den, der hedder Det Sorte Ur. Det er noget nyt sketch, det jeg laver, og det er dejligt at se, at det er kommet tilbage med satire, og jeg er begyndt at lave noget på den front. Det er sådan lidt Garamsespektrum-agtigt, krydret med alle de der gode ting, som det jeg har lavet. Og det er noget, der hedder Det Sorte Ur, og de har nogle ret fede indgangsvinkler på de ting, så gå ind og tjek det ud. Og ellers så vil jeg bare ønske dig en rigtig, rigtig stille og rolig søndag. Men det er som mandag, når du ser det her. Så du må i hvert fald bare have det godt, og indtil vi to. Vi ses igen i morgen, så du holder dig lækker. Med dromedar! Tak fordi du kiggede med på det her afsnit af min vlog. Husk at besøge mig inde på Twitter. twitter.com/cdrastrup. Eller på Facebook. facebook.com/drastrup. Vi ses i morgen.